Okay, du kender en der receptionisten også? Ja, Diana, Diana. Eller hvad? Jo, lige præcis, ikke? Den er fra receptionen, ja. Og hun var, hun blev inviteret til middag hjemme hos bossen, ikke? Ja. Petersson. Altså, det var med det hele, ikke? Okay. Som er flødekartofler, the works, ikke? Ja. Nej, det er vildt. Og de sad så der, sådan en masse mennesker. Men jeg, jo, du ved, han er mongol søn, ikke? Ja, klart. Han er skidesød knægt og sådan noget. Simpelthen. Søn for ham, altså. Men det er, hvad der skal. Og det er så, folk de sidder så og æder, ikke? Ja. Og lige pludselig bliver der bare helt stille, ikke? Ja. Fuldstændig stille. Hey, kan I huske, hvad ham det han hed? Ham Yde? Nej. Der bliver helt stille. Ja. Alle folk de sidder bare og glår den vej. Ja. Og bossen er så inde i bordet. Han fatter ikke, hvad der sker. Nej, nej, slet ikke. Og der er dobbeltdøre, ja, ind til tv-stuen, ikke? Ja. Og der sidder de så der, ikke? Og han vender sig om, ikke? Og hvad sådan, foregår der, ikke? Ja. Så går han ind, ikke? Ja. Så går det bare op for ham, hvad der er, der sker, ikke? Ja. Okay. Mongolsøn, ikke? Og så sidder og ser pornofilm, ikke? Og han sidder og spiller den af, ikke? Ja, det var så godt, ikke? Nå. Hvad gør han så ved det, altså? Jamen, så siger han så, sådan, hvad fanden er det, du laver, knægt, ikke? Ja, klar nok. Og så siger han så, siger knægten så, ikke? Ja. Så siger han bare, bare, det er dig, eller? Det er det sgu da også. Det er sgu da vildt fedt. Hey, det er ved at være tid. Ja, det er det vist. Ja, så kom jeg. Så er det her, gutter. Ifølge vores anonyme tip er det her, Seif Jørgen og Stasia, der er hans teori. Okay, ikke så meget snak. Lad os komme i gang. Hvad? Jeg smutter lige på toilettet. På med vandet! Så er det her. Der er den. Bingo. Med varmt bly. Okay, for helvede! Efterhav! Det står med fly! Lucky, mand. Kjent. Lucky. Så er der konen og børnene og min mor. Dem kan du da selv tage af, Lucky. Nej. Klar den, mand. Ikke det engang, Kjent. Du har altid været en god ven. Sur røv. Lucky! Lucky! Hvad er de amatører laver? En af vores bedste mænd er blevet dræbt, og Kajfa han er stadig på fri fod. Vi gik i en fældeschef. Ved du hvad, jeg er ravnende ligeglad med, hvad I gik i. I kunne have gået i dameundertøj. Det skider jeg på. Jamen helt ærligt. Prøv lige at se her. Jeg mener, min bedste mænd har spudt på hænderne. Altså, jeg er helt sikker på, at der er en på stationen, der er vist om det her. Der må være en stikker her et eller andet sted. Du taler om stikker. Er det virkelig det bedste, du kan finde på?
Lige hvor bedste folk er blevet dræbt, og så sidder du bare og snakker om stikker. Hvor er Nixon? Nixon? Nixon! Jeg smutter lige på toilettet. Undskyld mig, chef. Der er noget, jeg bliver nødt til at gøre. Hey, Two Guns! Du bliver her! Du skal skrive din rapport, du! Vil du være, chef? Det her, det er personligt. Du blander noget ud om det her. Vi er jo nødt til at snakke sammen. Lige op, ikke? Din forpulede stikker! Fortæl mig, hvor jeg kan finde sig, Pierre! Aldrig! Aldrig! Kom nu, sig det så. Okay, han kommer på søndag nede i parkhuset. Det er der, den rigtige sætning kommer. Det var for lucky! Så er de rigtige stoffer, drenge. Og ikke, det bliver dejligt. Ja, det bliver dejligt at tjene så mange penge. Ja, det bliver skønt. Ja, jeg synes, det er en god ting. Ja, og det bedste er, at jeg oven i købet fik nakket mig en panser. Dumme svin. Juhu, røvbelæn! Din kredit er udløbet! Det er tid til at gøre regningen op! Forbrydelse betaler sig altid.
恩报恩，亲报亲，还是可恨。